Der er aspartam i epilepsimedicin, to præparater. Og det er i Vimpat Syrup, 10 mg flydende. Og i Diakomit pulver til oral suspension, 250 mg. Vidste du også, at aspartam kan give kramper og anfald ifølge FDA's bivirkningsliste over aspartam bivirkninger? FDA står for Fødevare- og Lægemiddelstyrelsen på engelsk. Så hvis du har epilepsi, så vil jeg sige, at du skal tale med din neurolog eller din læge omkring at skifte til et andet præparat uden aspartam i, fordi det kan være, at det her det gør det endnu værre med aspartam i. Det hjælper i hvert fald ikke på din krampeanfald eller på, at du bliver mindre syg. Så tal med din læge omkring det, hvis det er. Og der er altså meget andet medicin, hvor der er aspartam i. Der er i antibiotika, psykofarmika, børnemedicin, tarmsygdomsmedicin, kemoterapi, smertestillende medicin, antidepressiv medicin, kolesterolnedsættende. Der er mange forskellige medicin med aspartam i, desværre. Og hvad gør aspartam med medicin? Det gør jo ikke noget godt. Aspartam gør jo syg. Og det er jo medicinproducenterne selv, som der styrer, hvad der skal i deres medicin. Så det er jo også problemet hos medicinproducenterne, at de producerer noget med aspartam i, ikke? Så lad os håbe, at der er nogen, der ser den her video her, som der eventuelt tænker, at nu skal vi altså have noget, lave noget medicin uden aspartam i. Der er firmaerne og producenterne, som der fortæller mig, når jeg kontakter dem, at jamen, det er lovligt, og det er gennemtestet, og bla, det bla, det bla. Det er det ikke. Det er løgn, de har fået at vide. Det er misinformation, de har fået at vide der. Det skader altid aspartam. Du kan læse mere ind på aspartam.dk og abonner gerne her på kanalen for at se mine ugentlige videoer. Og vi ses i den næste video.